Der hviler en eller anden forbandelse over det her navn. Han har kæmpet rigtig meget med myndigheder. Jeg kender efterhånden ikke nogen, som ikke er kommet til skade på en eller anden måde. Min kære far, han er kørt galt. Min kære lillebror er kørt galt. Jeg selv er kørt galt og døv og blind. Jeg er sikker på, at der må være nogle uægte børn et eller andet sted. Vi befinder os i en tilsyneladende, helt almindelig provinsby i nærheden af Aarhus. En tankstation, en lokal brus, søvnige parcelhuskvarterer, som emmer af fred og ro. Men under overfladen gemmer sig en anden og langt mere skræmmende virkelighed. Jeg hedder Sten, som ligger. Byretten i Aarhus har stævnet en 49-årig pølsemand fra byen for identitetstyveri, i det han har stjålet navnet på den landskendte præst og forfatter Sten Stensen Blicher. Er der tale om et alvorligt angreb på den personlige datasikkerhed, eller forsøger myndighederne at gøre en ærlig samfundsborger til syndebuk? Vi har opsøgt pølsemanden for at få opklaret, hvad der egentlig ligger bag. Jeg er stolt af det, men det har en vis charme sådan rundt omkring. Hvordan har du det med anklagen? Det er sådan noget ubehageligt, jo. Har opmærksomheden skabt problemer for dig? Ikke de store problemer, altså. Det vil jeg ikke sige. Overhovedet. Men har det påvirket pølsesalget? Ja. Hvad har din omsætning været siden anklagen? Altså, hvor mange pølser har du solgt? Jeg ved faktisk ikke. 6-8 stykker. Hånden på hjertet. Er du Sten Stensen Blicher? Nej, jeg bor faktisk ikke engang her. Jeg bor i Stilling. Lige et sidste spørgsmål. Hvordan vil du forholde dig til en eventuel dom? Det er så lidt svært. Har du planlagt flere identitetstyverier? Det stopper her på vores side i hvert fald. Det, som jeg synes er helt fantastisk ved den her upålidelige fortæller, som tror, at han fortæller sandheden, og fortæller sandheden, som han ser den, men kan gennemskue, at der er nogle ting, som han ikke kan gennemskue. Så på den måde så får han et ret fint fokus på nogle grundvilkår i den menneskelige tilstedeværelse, eller den menneskelige tilværelse, at der er ting, man ikke kan gennemskue i livet, og ting, man derfor laver nogle slutninger, som måske viser sig at være fejlagtige, eller i hvert fald viser sig kun at være bundet til den virkelighed, man selv ser. Og det er spændende, og han gør det godt.